I Altarp ser vi spiseforstyrrelse som et symptom på en større belastning. Mad bliver ofte en måde at regulere forholdet til sig selv og omgivelserne på. Derfor arbejder vi med hele familien, fordi spiseforstyrrelse sjældent er et individuelt problem. Vi ser spiseforstyrrelsen som en del af familiens dynamik. Det betyder, at hvis den unge skal trives, skal vi også arbejde med familiens samspil, både det hensigtsmæssige og det, der kan være udfordrende. Alle familier er forskellige. Derfor bruger vi tid på at lære familierne at kende, før vi lægger en behandlingsplan. Vi observerer, lytter til deres fortællinger og opbygger relationer. En med en socialfaglig og pædagogisk baggrund, og en med terapeutisk erfaring. Sammen sikrer vi, at alle perspektiver bliver hørt. Vi samarbejder også med psykiatrien og praktiserende læger for at sikre, at de somatiske behov bliver varetaget. Og hvis der er behov for måltidsstøtte, inddrager vi særlige konsulenter, så vi kan fokusere på det terapeutiske arbejde. I Altarp ser vi familien som en helhed og arbejder med et systemisk, humanistisk og biopsykosocialt perspektiv. Vi tror på, at vejen til trivsel går igennem samarbejde og forståelse.